observationsopgave i PL omkring børns udvikling. Jeg har lavet et gruppeinterview med 2 piger på 10 år gamle. Jeg vurderer, at de godt kan holde koncentrationen, da jeg kender pigerne på forhånd, og at jeg vil også mene, at selve interviewet er lidt mere uformelt, når vi sidder flere. Jeg har også valgt, at interviewet ikke skal filmes. Jeg har derfor noteret, for at igen samtalen bliver uformel og digitalt mere frit. Jeg har også valgt børnene, fordi de repræsenterer meget 2 forskellige typer, så jeg tænkte, at det måske kunne give nogle lidt mere differentierede svar. Den ene er meget udadgående, og den anden er lidt mere eftertænksom, kan man kalde det. Jeg går lige videre på baggrundet her. Jeg forklarer lige de 2 piger, der er med. Emma, hun er 10 år. Hun er meget udadvendt pige. Hun vil rigtig gerne tale meget, og hun kommer også sådan frivilligt med længere historier, uden man sådan selv spørger ind til det. Malu, hun er også 10 år gammel, men hun siger ikke så meget, mindre man spørger ind til det, eller man sådan selv kommer med noget. Men hun har stadigvæk sådan god social. Jeg har det indtryk, at pigerne er meget sådan, de har mange venner, og de er også venner med hinanden, og de fungerer rigtig fint socialt. De er bare forskellige. Jeg vil også gerne lige sige, at de begge to er meget motorisk dygtige. Jeg underviser med begge to i ridning. Så de er sådan på plads i deres udvikling. Jeg har så prøvet at opstille de her spørgsmål her, og jeg vil lige gå dem igennem, så I ved sådan på forhånd, hvad det var. Jeg prøvede at holde det sådan lidt rimelig kort med 4 forskellige spørgsmål. Og hvor der var nogen, der skulle tænke lidt mere over, og nogen, der sådan, ligesom introducerede dem lidt til interviewet. Til at starte med her med dine fritidsinteresser, og så uddybe lidt sådan lidt, hvad kan du godt lide at lave i din fritid, hvis de nu ikke havde noget specifikt, de interesserede sig for. De begge to interesserede sig så for heste, og Emma gik med det samme i gang med en lang forklaring omkring hendes fritidshjem, og hvor mange dyr de havde, og hvad hun plejede at lave med de dyr der, og hun talte meget af sig selv, og det var klart hende, som først kom i gang. Bagefter så var det, når du ventede pænt til hendes tur, så sagde hun, at hun gik til spejder, og at hun red. Og det var ligesom lidt det, og så spurgte jeg så ind til, om hvad der var interessant ved spejder, og for at få hende til at tale lidt mere. Og så siger hun lidt, at det var sjovt, fordi de lærte rigtig meget. Og det var så også fint nok. Men det var tydeligt, at der var stor forskel på, hvor meget information de begge to gav. Så spørger jeg nummer 2 spørgsmål, om det var vigtigt at have tid til at lege med venner efter skole. Og så for at uddybe lidt, er det sjovere, når man er mere, for at prøve at sådan udforske lidt i deres sociale relationer. Her var Emma igen den første, der begyndte at snakke, og hun sagde, at det var rigtig hyggeligt og rigtig vigtigt for hende, at hun kunne have sine venner med hjem efter skole, og hun kunne lege. Og det sad Malu og nikkede meget enig til, at det synes hun faktisk også var meget vigtigt, men ikke med så mange ord. Så den næste, nummer 3, det var meget interessant, det der med, at det er vigtigt at have tid til familien. Der nikkede de begge to, og det var ligesom det. Og så spørger jeg så sådan, hvorfor er det så vigtigt? Der var de sådan lidt, det vidste de sgu ikke. Hvorfor er det vigtigt at have tid til familien? De var begge to enige om, at ja, det er da vigtigt med familien, men de kunne ikke rigtig svare på, hvorfor. Og det var meget sjovt, når de begge to var så hurtige til at forklare, at det var vigtigt at have venner, men de kunne ikke rigtig svare på, hvorfor det var vigtigt at have tid til familien. Og så den sidste, for at få lidt mere sådan subjektiv holdning ind over, hvad en rigtig god dag var. Og så skynder Emma så at sige, at det var så den bedste dag for hende være at ride hele dagen på hendes yndlingshest. Og det var den bedste dag. Hvor at Malu, hun har ligesom tænkt lidt mere over det, og går ind og siger, at den bedste dag for hende vil være en dag med hendes veninder og hendes familie i Bonbonland. Og hun vil selvfølgelig også gerne ud at ride, men hun vil gerne ud i Bonbonland med hendes venner. Så det var i hvert fald et rimelig stort skel på den sidste der, med hvordan man ligesom gennemtænker. Jeg har prøvet at gå ind og undersøge noget med udviklingsfaser, både hos først Freud, og så kommer jeg ind på Erikson bagefter. De her er begge to 10 år gamle, så derfor er det i latensfasen. Det er før den pubertære fase. Det her, hvor seksualiteten ikke spiller nogen rolle for udviklingen, den ligger ligesom i underbevidstheden, og det er ikke noget, som præger deres hverdag. Børnene bevæger sig også væk fra forældrene og ud mod verden, og de bliver bevidste om de normer, der er i verden. Så det kan man så også sige, eller det kan man jo også se på interviewet, at det der med sociale relationer, det er jo vigtigt for dem. Der er mange paralleller omkring, eller fra Freud hen til Erikson. Det går også her, Erikson er meget enig Freud. Det er nemlig omverdenen, der giver børn respons, det vil sige den sekundære socialisering er meget
er meget mere i spil end den primære. Det er nemlig den respons, omverdenen giver, der betyder mest, og ikke det, som forældrene giver. Så det er meget vigtigt, at børnene kommer ud og får en respons, og den respons, de får tilbage, den er meget sådan, sigende for, hvordan de kommer til at agere socialt. Interaktion med jævnaldrende er vigtig for børns udvikling i den her fase. De skal nemlig have skabt en identitet og bare for at vide, hvordan samfundet fungerer, hvordan man agerer i grupper og lignende. Derfor er det vigtigt, at det var den største, sådan, ikke et skel, men i hvert fald noget, at Eriksen gik mere op i Freud, det er, at det er vigtigt, at børnene kan bevæge sig trygt mellem de to verdensskoler i hjemmet, så der ikke er en stor sådan, misbalance i forhold til de normer, der er hjemme, og de normer, som de oplever i samfundet. Ikke? Det kan nemlig skabe et splid der. Hvis man tager samtalen og kigger på nogle af de ting, vi undersøgte hos Freud og Erikson, så kan man jo hurtigt se, at der er faktisk ret mange interessante punkter. For det første var det spørgsmål omkring fritidsinteresser, hvor de begge to nævner nogle ting, som er ret sociale. Det var for eksempel det der med at gå i klub, der hvor Emma talte rigtig meget om, og de leger, hun plejer at lave med dyrene, men også med hendes venner sammen med dyrene, for det er jo ikke noget, hun alene gør. Det var tydeligvis det, som de brugte rigtig lang tid på, og spejder er også en utrolig social sport, det vil sige, at de kommer ud og laver noget, som sådan individuelt er noget, de synes er sjovt. Ligesom det at gå til ridning, det gør, at de skaber deres egen identitet, de får input fra mig som ridelærer, men også fra de andre børn på rideholdet, og de bruger rigtig meget tid derude, og de sådan gør sig umage med noget, som er uden for hjemmet. Ikke? Så fritidsinteresse i den her alder, det kan altså have en rigtig stor betydning, som man måske lige skal huske på. Individuelt social. Det med venner og sociale relationer er en rigtig vigtig del i identitetsdannelsen, og derfor, som de selv siger, at det er rigtig vigtigt for dem, at de får tid til deres veninder, og det er vigtigt, at man ikke undervurderer det eller underkender det. Det er nemlig den her måde, at de sådan finder ud af deres plads og hvordan man skal agere i en social gruppe. Så tid til veninderne, det var noget, de begge to var ret enige om, at det er vigtigt. Også det her med, at familien har ikke så stor betydning. De vil meget gerne sådan løsrive sig væk fra den der meget sådan tætte pagt, de ellers har med deres familie, og komme ud til omverdenen og opleve de normer, der er, og især reaktion, vi får fra jævnaldrende. Det er det, der er vigtigt i den her fase. Og så synes jeg også, det var meget sjovt, det her med en god dag. Hvis man skulle vurdere deres udvikling en lille smule sådan forskelligt. Jeg synes, de begge to er super intelligente og dejlige og sociale piger. Det er meget sjovt den dag, den måde, de svarede på det der med, om man med en god dag, om man svarede eftertænksomt eller spontant. Hvor at Emma eller Manu, havde virkelig tænkt over spørgsmålet, hvor Emma, det er vigtigt for hende, at få sagt noget hele tiden. At hun kommer ud med det. At det var meget spontant hendes svar, hvor at Emma var lidt mere eftertænksomt, og gav lidt mere sådan, længere forklaring på, hvad det egentlig var, en god dag var for hende. Men jeg vil ikke sige, at Emma er det sådan et barn, der har brug for anerkendelse. Jeg vil bare sige, at det er to forskellige piger, hvor den ene er lidt sådan hurtigere i skoene, og den anden er lidt mere eftertænksom. Ja. Og det var opgaven fra Liv Lauritsen, engelsk hold, sæt 13, 0227.